Gutter, I er med til at slå mestrene for FCK i dag. Prøv at sætte på den oplevelse. Jamen, det var sgu fantastisk at være med til det, synes jeg. Jeg synes, at det var en fed kamp at spille. Og fantastisk med den gode opbakning, og ja, vi gjorde det sgu godt. Jamen, jeg er helt enig, og så i solskin og foran mange fans, og så er det altid dejligt bare at vinde. Gustav, du får i torsdags får du Superliga-debut på Brøndby Stadion. Nu får du så hjemmebane-debut i Superligaen her på Lyngby Stadion. Og med til at vinde over FCK. Prøv at sætte på ord på de sidste par dage, du har haft her. Jamen igen, det har været helt vildt fantastisk. Altså, der er blevet taget super godt imod mig. Det har ikke været en kamp. Det har mere bare været fantastisk at være en del af, synes jeg. Så jeg er bare sulten for mere. Jeg synes, det er helt fantastisk. Og jeg er totalt stolt og glad, også over to sejre i to kampe. Så det kunne ikke være bedre. Og Jens, du får lov til at afgøre den her kamp med en lille perle. Prøv at snakke os igennem scoringen. Jamen, Jelle kommer fri ude på siden og spiller en bold ind i feltet. Så får jeg får lavet en vending ind i feltet og skyder den med indersiden ind. Og du har indtil nu scoret mod, hvad jeg lige kan huske, mod Brøndby og FC Midtjylland og sådan mod SK. Er det kun de helt store... Helt store hold, hvor vi kan se Jens Odgaard på lige her. Nej, det håber jeg da ikke. Jeg håber, det er mod de fleste hold. Og så nu her, der er en kamp tilbage. FC Midtjylland i Herning. En uafgjort er nok til tredjepladsen. Havde I på nogen måde til at håbe på det, inden den her sæson startede? Ja, det er svært at sige. Jeg tror alle sammen, vi bare havde håb for at gøre det så godt som muligt. Og så er vi blevet en vinderhold med en vinderkultur. Det er selvfølgelig helt fantastisk.